Hej alle sammen og velkommen til denne video. Jeg håber, I kunne lige starte med at spise morgenmad. Og lavet kaffe. Det der med kaffe, tror jeg har været for et problem. For jeg drikker kaffe konstant. Hvis jeg lige har tømt et glas eller sådan, så går jeg ned og laver vand. Så går jeg op, chiller i den et minut, og så går jeg ned og laver kaffe igen. Og sådan fortsætter du bare hver dag. Jeg har lige været nede og hente mere. Jeg tror, jeg har været for et problem. Men velkommen til vloggen. I dag så skal vi hen til en af mine venner, Niklas, og aflevere nogle penge fra den computer, jeg har fået her. Jeg lige at pege, men jeg kan ikke se den. Den her. Den computer. Den computer. Den skal jeg betale for. Alt det der, det er mit, så det er lige meget. Men det er bare computeren, jeg skal betale for. Det skal vi gøre i dag, så ja, jeg ved ikke, hvad der ellers skal komme til at ske. Men jeg håber, I vil følge med. Så, yes. Ses i næste klip. Hvad så mere? Er den tung mere? Nej, den er ikke tung. Nå, det var godt. Ja. Okay. Og en til dig, mor. En til dig. En til dig, mor. En til dig. Mira, går du langsomt? Eller hvad? Går du langsomt? Ja. Ja. Så for satan. Ej, ja! Hey. Jeg sidder her og chiller. Jeg ved ikke, hvad frik jeg skal lave. Og så sad jeg faktisk lidt der og tænkte på, hvordan kan jeg redigere en super god video? Jeg ved ikke, om I synes, mine andre videoer er godt redigeret. For det synes jeg ikke. Men jeg har bare prøvet at fimle med alle mulige random indstillinger. Så. Vi har stadig ikke været hen hos Nick endnu. Jeg venter bare på min mor, hun kalder. Jeg fucking keder mig helt vildt. Jeg venter bare på, at vi skal køre. De klip, I kunne se før, det var min kusine Mira, hende på 3 år. Som I nok kan huske fra min 10 ting, så det tårn, jeg var oppe i. Eller tårn. Nej, nok. Men det jeg stod på, det var hendes legehus, som det ikke er helt færdigt endnu. Der skal lige rutsjebane på og sådan en stige eller et eller andet, fordi hun kan ikke rigtig kravle op. Jeg skulle nærmest bruge parkour til at komme derop, så det er i hvert fald inden, når hun er her stadig, så husk at like den her video, hvis I gerne vil se mere til hende. Og bare rolig, jeg stopper ikke videoen, så du skal ikke trykke ud. Der var en, der trykkede ud. Hvorfor gjorde du det? Kom tilbage. Kom tilbage! Men i hvert fald, hvis I gerne vil se mere til hende, så like den her video. Så skriv en kommentar. Så skal jeg nok lave en separat vlog om hende, hvor jeg kan lægge stemme til hende, fordi hun kan godt snakke, det er slet ikke det. Hun kan ikke snakke så godt endnu. Men ja, yes. Det kan også godt være, at jeg filmer hende lidt mere i dag, sådan så I får fri for at vente på at lave en video om hende og uploade den og redigere den. Så jeg kommer nok til at optage hende lidt mere i dag, udover at vi var på vej på brosen. Og vi var på vej på brosen, bare lige sådan I ved det. Ja, det var faktisk meningen, at jeg ville optage på brosen, men så var der en medarbejder lige der, hvor vi skulle være. Så det var lidt natur. Men yes. Se med i næste klip, hvor vi højst sandsynligt er på vej hen til Niklas. Ellers så se et klip af Mira. Jeg ved det ikke. Men se sådan et klip. Nå, men min mor, hun har åbenbart lige sagt, at hun havde overført penge til Niklas. Så vi skulle alligevel ikke ud og køre. Som jeg blev lidt irriteret over, fordi jeg havde lige lovet jer, at vi skulle alt muligt shit. Så, men det skal vi bare overhovedet ikke. Så det kan kun betyde én ting. At jeg bliver nødt til at runde af nu. Det ved godt, det er pisse irriterende. Mega nede. Men sådan en, når man ikke får en skid at vide. Ej, jeg kunne faktisk godt finde på at være sød mod jer og ikke slutte den nu. Og så gå ud på min trampolin og bare chill. Vise jer nogle tricks. Så det tror jeg, vi gør.
Og det gør vi nu. Hej alle sammen. I er lige ude på trampolinen. Yes. Jeg sagde jo, at jeg ville vise jer nogle skills. Så, eller skills. Så skal vi ikke bare komme i gang? Det kan godt være, at det kommer til at se ret dumt ud, det her. Men det er en meget nice måde at komme op på, hvis det er, du gerne vil hurtigt op. Så. Yes! Yes. Jeg tror bare, jeg går ind igen. Fordi det er satan bare meget hårdt, og jeg er ikke vant til at hoppe på den her trampolin. Så. Yes! Er vi ses? 9 Fartbølle. Kan man overhovedet se her? Ja, man måtte lige se her. Yes, det var stadig. Nå, men det var det for den her video. Tusind tak fordi I så med. Jeg ved godt, jeg sagde, at jeg måske ville filme min kusine, men jeg havde ikke rigtig nogen chance for det, fordi hun var mega sur og alt muligt shit, så... Tusind tak fordi I så med. Husk at like og kommentere og abonnere på min kanal. Og så ses vi i min næste video. Hej! Hej alle sammen og velkommen til. Jeg starter vloggen lidt sent ud i dag. Klokken den er 1 eller sådan noget. Men ja, jeg har lige fået redigeret en masse videoer. Eller, jeg har kun redigeret en. Men yes. Ham vi udlejer huset af, han er lige på besøg, fordi der er nogle problemer med huset. Og vores hund, den har det meget med at blive irriterende. Og med irriterende mener jeg at hoppe op og gø helt sindssygt. Så er de fået ham op her, ikke også lidt? Hvis jeg har et kamera. Hvis jeg har et kamera, du. Se. Se. Kan du se en lille. Yes, min storebror han kommer i dag, og... Det skal nok blive chilleren. Det er fredag, så det kan godt være, at jeg kommer derhjemme i dag. Måske. Hvem ved? Ja. Ses i næste klip. Hvad så? Jeg har stadig ikke kommet ud fra mit fucking værelse endnu, fordi ham der udlejeren der, han er stadig her for at fikse vores house. Men han skal ikke herind, fordi det er kun i stuen og køkkenet, der er noget galt med mere. Så yes. Så Louis er her stadig. Louis? Han er stadig. Jeg er ikke kæder mig for sindssygt, vi sidder lige og ser noget stupid overgår. Ja. Jeg vil bare lige informere om, at klokken den er 15.33, så den er 15:30. Og yes. Ses i næste klip. Hvad så, mand? Jeg tænkte faktisk lige på, fordi jeg ser fucking mange daily vloggers lige for tiden. Jeg ser rigtig mange daily vloggers lige for tiden, og jeg har... tid, stort set konstance, så ja, i dag er det, hvad dag er det overhovedet i dag? Fuck, det er fredag. Ja, så fordi jeg ser så mange, så inspireret i mig til at dele vlog, så jeg tænker,
Skulle jeg begynde at daily vlog? Hvis I synes, jeg skal begynde at daily vlog, så smid et like på den der video. Ikke fordi jeg runder endnu, men det var bare lige noget, jeg hurtigt ville sige. Så. Men hvis I gerne vil se mig daily vlog, så like den her video eller skriv en kommentar. Yes. Ses næste klip. Hej. Vi skal så ud og handle nu, og bagefter det. Eller først, så skal vi ud og tænke en lille ting. Så skal vi ud og handle, og så skal vi hente en bror. Tror jeg. Eller så skal vi spise først. Jeg ved det ikke. Men i hvert fald, ses næste klip. Leger du med døren, Mia? Nej. Så er vi sat med kommet hjem. Vi har kun været til den der bilforhandler, og så har vi været i Netto. Så. Og i menu. Jeg har ikke kunnet vlogge så meget, fordi jeg gik lige så koldt, så jeg skulle lige have noget energy boost. Så, yes. Min bror er, så vi har spist, eller inden maden er færdig, eller sådan noget shit. Og det kommer jeg til at vlogge, så. Men yes. Ses i næste klip. Jeg kan godt lide at sige før, at jeg fik energy boost af min mor, men jeg sagde aldrig, hvad det var for en. Så det er dem, der var nysgerrige, så er det bare en original call. Fuck, jeg er close, man. Men det er meget sjovt at se på videoen, når man fucking kommer mega close. Altså sådan ultra close. Men det er ikke sjovt at gøre på sig selv, det er mere sjovt at gøre på andre. De bliver så freaking pissed. Prøv lige at lægge mærke til mit hår der. Prøv lige at overveje det. Det dingler. Så går køv i. Prøv lige at lægge mærke til alt. Det kan I måske ikke se så godt nu. Men jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg har mega mange freaking vivler, mand. Jo, det kan I godt se. En lille smule. Det ser mega dumt ud. Jeg har også en lille bitte smule her. I kan godt se det. Jeg er bange for, at hvis jeg gror langt nok hår, altså jeg er ved at få okay langt hår nu. Damn, jeg troede faktisk ikke, det var så langt. Men det er fordi, jeg er vant til bare at sætte op sådan noget. Tænker jeg ikke så meget over det. Men jeg elsker også bare at have langt hår, mand. Det er det fedeste. Men det er også meget... Det er også meget rart at lige blive klippet i siden engang, men jeg kan aldrig lige have fået taget toppen. Så skal jeg have... Nå ja. Så skal jeg have fucking... En sindssygt svær frisyr at lave. Kun for at irritere min mor, så det koster ekstra meget. Fordi jeg gider ikke blive klippet af hende, fordi de klipper mig bare ultra kort håret. Så jeg vil hellere tage til en frisør, og så blive klippet på en eller anden sindssyg måde, som koster ekstremt meget. Fordi så gider hun, så gør hun det aldrig. Fucking Justin Bieber 2011, man. Nøje. Nå. Yes. Ja, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg vil sige det. Når vi snakker om energidrik for 2 sekunder siden. Ses næste. Okay, så vi har hentet min storebror. Vi har hentet ham, og så skrev Andreas faktisk til mig. Jeg ved ikke, om han har været en... Nej, han har ikke været med i nogen af mine videoer. Men han er i hvert fald en af mine venner, han spurgte, om jeg kunne være sammen med ham her. Så ham ser jeg nok noget til senere. Han er lige nede i Netto og købe noget drik, og jeg bor i Nykker, og Netto det er sådan herovre af. Så han skal køre sådan 6 km for at bare købe chips. Fordi min brus den lukker klokken 7, og klokken den er 9 nu, så han burde snart være her. Jeg tror ikke butikkerne har åbnet så meget, man. Så han burde i hvert fald snart være her, så yes, ham ser jeg nok noget til. Så ja, det var egentlig bare det. Hvis jeg gør noget støj i baggrunden, så er det min storebror, der spiller trommer. Så det skal han jo have lov til. Yes. Ses næste klip. Fuck. Smager det godt? Søvn og slå. Savage. Nøj. Husk at like, kommentere og abonnere på min kanal, og så ses vi i min næste video. Hej!
Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag, der skal jeg til fest hos Emil. Og Andreas er stadig, så vi kommer nok bare til at chill en lille smule. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, vi skal lave. Jeg tror, vi kommer til at spille lidt FIFA senere. Med sådan en druk-leg måske. Bare sådan for sjov. Ellers så ved jeg ikke rigtig, hvad der kommer til at ske i dag. Udover festen, og min storebror han var jo i går, men han glemte jeg at filme, fordi Andreas kom. Men ja, jeg vil bare lige sige hej og velkommen til Børke. Og ja, ses i næste klip. Jeg er bedre. Oh. Oliver er klar, Oliver er klar. Ja, er uden hoppen på fritten. 3, 2, 1, nu. Kom så, kom så, kom så. Bliv ved. Hallo? Ja. Puha. Det var en lidt trist en. Puha. Ej, hallo. Og så er der tissen, mand. Kom så, det er æblemos. Ned med det. Æblemos, hallo kæft. Ned med det. For Mette, hun var nede med det. Nå, det var bare dejligt. Morgenpæn, ned med det. Skal lige have rundt om munden også. Spanglevæske. Monorin. Hulks. Pis. Ned med det. Vand. Ren vodka. Vand. Vand. Der er de fire ren vodka. Kæft. Det bliver godt nok klamt. Vand. Ej, det smager fucking godt. Mit urin. Det var vand, det der. Og det ligger der på. Det vil jeg ønske mig. Det vil jeg mit lige. Urin. Det kan jeg kunne tage fem. Hvorfor er det her nu? Nu må du godt drikke det. Det er klar. Kom så og klap, Benne.